Velkommen til programmet Gode Fif, hvor det er seeren, som kommer med de gode råd. Vi har fået et brev fra en seer i Nørre Sundby til Elefono, som skriver følgende. Vi kender vist alle sammen det at blive ringet op af en sur kunde eller en tante fra København. Det bliver ikke en kort samtale, det gør det ikke. Og vi kender alle sammen det telefonrør på Ciscos smarte internetprotokoltelefon er tungt. Ja, jeg har flere gange haft skedehindebetændelse i håndledet altså, på grund af vægten. Men gode Fif, jeg har løst problemet. Nu skal I bare høre, og her kommer løsningen. Man tager røret op til øret, så bruger man noget af Silvans rigtig gode tape, som man kører rundt om hovedet. Whoopty, Cisco handfree, og vi kan jo så supplere med, at hvis man smører håret ind i vaseline, det mindsker smerten, når man skal lægge røret på. Vi kvitterer jo selvfølgelig med en flaske gammel dansk, og siger tak for i aften.